Hej og velkommen til vores videorapport om brydning af stråler og totalreflektion. Formålet med det første forsøg er at eftervise brydningsloven eksperimentelt og sammenligne med en teoretisk værdi. Og formålet med det andet forsøg er at finde den kritiske vinkel for totalreflektion og sammenligne med den teoretiske værdi. God fornøjelse. Her ser vi det elektromagnetiske spektrum, der beskriver alle former for stråling, som ikke behøver noget medie at udbrede sig i. Til daglig bruger vi kun betegnelsen lys om det her synlige lys. Og synligt lys er stråling med en bølgelængde på mellem 400 og 700 nanometer. Men i fysik så defineres alle former for elektromagnetisk stråling faktisk som lys. Lys kan beskrives ved sammenhængen mellem bølgelængdefrekvens og udbredelseshastighed. Bølgelængden er afstanden mellem to bølgetoppe. Frekvensen er antallet svingninger per sekund. Udbredelseshastigheden er lysets fart i det pågældende stof. Sammenhængen mellem disse tre beskrives ved hastighed er lige med lambda gange frekvens, også kaldet bølgelærens grundligning. Refleksionsloven er, at indfaldsvinklen, som vi ser her, er lige med udfaldsvinklen, som vi ser her. Og det er simpelthen i forhold til normalen, som er den her vinkelrette linje på overfladen. Vi kan se, at hvis vi ændrer på indfaldsvinklen, så vil udfaldsvinklen ændre sig tilsvarende. Udbredelseshastighed afhænger af materialet. Det betyder, at lyset vil ændre retning, når det går fra et materiale til et andet materiale. Når lyset ændrer retning, kaldes det også brydning. Her ser vi øverst luft og nederst glas. Vi kan se, at indfaldsvinklen er større end brydningsvinklen i forhold til normalen. Eller N er et udtryk for forholdet mellem lysets hastighed i vakuum, C, og lysets hastighed i et eller andet givet materiale, V. Og det kan man se en tabel over her, hvor luft er det 1, og for eksempel plexiglas, vi bruger senere, der er det 1,49. Loven er brydningsindekset for det første materiale gange sinus til indfaldsvinklen er lige med brydningsindekset for det andet materiale gange med sinus til brydningsvinklen. Det relative brydningsindeks, N, er forholdet mellem brydningsindeksene for de to materialer, altså N2 divideret med N1, som der står her. Omskriver vi brydningsloven, så her, kan vi samtidig se, at N også udtrykkes ved sinus til indfaldsvinklen, divideret med sinus til udfaldsvinklen. Når lys går fra et medium med et højt brydningsindeks til et medium med et lavere brydningsindeks, vil lyset, når det når en bestemt vinkel, en vinkel, der kaldes den kritiske vinkel, som vi har her, vil lyset ikke længere brydes normalt som før, men i stedet reflekteres fuldstændig, som man ser her. Dette fænomen kaldes totalreflektion. Det er formlen for den kritiske vinkel. Den kritiske vinkel er brydningsindekset, det relative brydningsindeks omregnet til en vinkel ved hjælp af sinus i minus første. Af teorien fandt vi ud af, at det relative brydningsindeks var lige med forholdet mellem de to brydningsindekser, og derfor kan vi altså sige, at brydningsindekset for plexiglas, som vi ved er 1,49 over brydningsindekset for luft, som er 1,00, er lige med det relative brydningsindeks, og det bliver altså 1,49. Vi benytter os af en lysboks med en enkelt lysblænde. Vi sørger for, at lysstrålen rammer i 0, altså i centrum af den halvcirkulære prismes plane side. Vi rykker lysboksen, så indfaldsvinklen ændres med 10 grader per gang og noterer brydningsvinklen. I den ene kolonne har vi indfaldsvinklen, eller sinus til indfaldsvinklen, og den anden har vi sinus til brydningsvinklen. Ud fra dem har vi så lavet en graf med lineær regression, hvor vi finder hældningen til 4, 5, 9, 8. Sinus til I over sinus til B er lige med N, og Y til Y over X er lige med A plus B, og vores skæringspunkt er lige med nærmest 0, så kan vi sige, at vores hældning er et udtryk for N, fordi at vores Y-akse er sinus til I, og vores X-akse er sinus til B. Tal er 1,4598, stemmer det rigtig godt overens med vores forudsagte relative brydningsindeks 1,49. Vi udregner den procentvise afvigelse ved at dividere forskellen mellem
den forudsagte og den observerede relative brydningsindeks med det forudsagte brydningsindeks og gange med 100. Og vi får altså en afvigelse på 2,02685%, hvilket er en relativt lille procentvis afvigelse. Og derfor kan vi altså konkludere, at vores forsøgsresultater passer godt med vores teori. For at beregne den kritiske vinkel bruger vi formlen for teorien, altså sin I over sin B lige med N2 over N1. Og udfylder vi, så hedder det så sin I kritisk over 1, der sin til 90 det er 1. Lige 1,00. Det er brydningsindeks for luft, og 1,49, som er brydningsindeks for plexiglas. Og det bliver så 0,67. Så vi har altså stående tilbage sin I kritisk er lige 0,67. Så tager vi så sinus i minus første, det er fordi vi skal bruge den modsatte, så vi siger I kritisk, så indhåndsvinklen, kritisk vinkel, lige med sinus i minus første til 0,67, og det giver så 42 grader. Nu regner på en lommeregner. Først placerede vi den halvcirkulære prisme på papiret, og så sigtede vi strålen fra lampen ind mod den runde side af blokken, så strålen rammer inde i midtpunktet. Og så kører vi ellers bare strålen rundt her, og vi kan se den her brydning, der sker. På et tidspunkt vil vi nå den kritiske vinkel. Jeg skal nok lige sige til, når det sker. Du kan se, nu begynder noget at blive nu. Der nåede vi den kritiske vinkel, og fra nu af vil der være total refleksion, altså vil alt lyset blive reflekteret, og intet vil være brudt. Vi kan aflæse på vinkelmåleren, at den kritiske vinkel nås ved 42,5 grader, og indfaldsvinklen når over dette vil der være total refleksion. Vi forudsagde, at den kritiske vinkel ville blive 42 grader, og vi målte i vores forsøg, at den kritiske vinkel var 42,5 grader. Og derfor så kan vi nu finde den procentvise afvigelse, og vi finder den til 1,19%, hvilket er en relativt lille afvigelse. Denne lille afvigelse, den kan tilskrives en fejlkilde i form af måleusikkerhed. Totalreflektion bruges i lysleder for at bevare lyset og energien. Dette fungerer, fordi at alle vinkler, lyset danner, er over den kritiske vinkel, og dermed bliver totalreflekteret, så det kan fortsætte i princippet uendeligt. En af de vigtigste fejlkilder for vores forsøg er, hvis vi kommer til at holde lyskilden sådan skævt, så den ikke rammer i nulpunktet, eller også bare generelt måleusikkerhed, da strålen kan være så bred, at det kan være svært at vide, hvor man skal aflæse vinklen henne. Derudover så kan vi komme til at holde lyskilden for langt væk fra prismen, og den lange afstand den giver risiko for brydning i støvpartiklerne, som fører til, at strålen bliver svag, eller også at den bliver bredere. Det påvirker ikke vores afvigelse i nogen på forhånd given retning. Det relative brydningsindeks er udledt af brydningsloven, og i diskussionen har vi konkluderet, at hældningstallet er lige med det relative brydningsindeks. I det, at vores teoretisk beregnede værdi for det relative brydningsindeks er meget tæt på den værdi, vi har beregnet for med hældningstallet, vi har sådan en afvigelse på omkring 2,03%, har vi altså eftervist brydningsloven gennem vores forsøg. Udbreder lyset fra plexiglas til luft, vil den teoretiske kritiske vinkel være 42 grader. Teorien stemmer jo godt overens med vores forsøg, hvor vi havde en kritisk vinkel på 42,5 grader. Vi har dermed vist den kritiske vinkel.